Denne gang vil jeg fortælle om, hvilke processer, der foregår i kroppen under søvn, om hvad der sker i hjernen, mens vi sover, og så vil jeg også tale om noget, som mange mener er noget pjat, nemlig om fuldmåne kan påvirke vores søvn. Jeg vil også fortælle lidt om A- og B-mennesker, og endelig så vil jeg komme med nogle bud på, nogle er videnskabelige, andre er ikke, hvad man kan gøre for at optimere sin søvn. Jeg håber, at du synes, det er lige så interessant, som jeg synes, og har lyst til at hænge på, for det kan jo være, at du lærer noget nyt, og det er som altid en rigtig god ting. Velkommen til kaffepausen og anden del i serien om søvn. Lad os kigge på, hvilke fysiske processer, der går i gang i kroppen, når vi sover. Som jeg fortalte i første del, så har kroppen behov for at hvile for at spare på energien, altså forbrændingen, og så skal kroppen også reparere og forny celler, væv og muskler. Søvn påvirker også vores vægt ved at kontrollere sulthormonerne. Disse hormoner indbefatter ghrelin, der øger appetitten, og leptin, som øger følelsen af mæthed, når man har spist. Under søvn falder mængden af ghrelin, fordi man bruger mindre energi, end når man er vågen. Mangel på søvn øger dog ghrelin og undertrykker leptin. Og den her ubalance, den kan gøre en mere sulten, hvilket kan øge risikoen for at indtage ekstra kalorier og dermed tage på i vægt. Et andet hormon, som også kommer i spil under søvn, det er insulin. Søvn kan muligvis beskytte mod nedsat insulinfølsomhed. Insulin reguleres eller styrer transporten af sukker ind i cellerne. Og hos nogle mennesker er denne regulering delvist ødelagt, så der skal mere insulin til at sikre transporten ud i cellerne, eller sagt på en anden måde, vævene er mindre følsomme for insulin, og det kan medføre type 2 diabetes. Søvn har også indflydelse på et stærkt og sundt immunsystem. Når vi sover, så laver kroppen cytokiner, som er proteiner, der bekæmper infektion og betændelse. Immunsystemet producerer også visse antistoffer og immunceller. Sammen forhindrer de her molekyler sygdom ved at ødelægge skadelige bakterier. Og derfor er søvn så vigtig, når man er syg eller stresset, for i de situationer, der har kroppen brug for endnu flere immunceller og proteiner. Forskere mener, selvom de nøjagtige årsager ikke er helt klare, at søvn understøtter hjertesundheden. Det skyldes sammenhængen mellem hjertesygdomme og dårlig søvn. Den gennemsnitlige voksne har brug for 7 timers søvn i døgnet, og får man i gennemsnit mindre end det, så kan det føre til sundhedsproblemer, som i mange tilfælde kan skade hjertet. For lidt søvn associeres med risikofaktorer som for højt blodtryk, forøget inflammation, forøget kortisolniveau, vægtforøgelse og, som tidligere nævnt, nedsat insulinfølsomhed. Så længe vi er vågne, så kører organerne på højtryk, og det nedbryder dem. Men søvnen kommer os til undsætning ved at producere forskellige hormoner, der medvirker til hjernens og kroppens genopbygning. Som du med al sandsynlighed allerede ved, så gennemgår man 4 søvnfaser, og de gentages generelt 4-5 gange i løbet af en 7-9 timers søvn. Første fase er non-REM søvn, som varer i cirka 7 minutter. Og det her kroppen falder i let søvn, og hjerneaktivitet, hjerteslag og øjenbevægelser bliver langsommere. Anden fase er også en non-REM søvn, og det er stadiet lige før den dybe søvn. Kropstemperaturen den falder, øjenbevægelserne stopper, og hjerterytmen den bliver stadig langsommere, og musklerne slapper mere og mere af. Hjernebølgerne stiger kortvarigt for derefter at falde. I løbet af en nattesøvn der tilbringer man mest tid i denne her fase 2. Tredje fase er endnu en non-REM søvn, og det er i fase 3 og 4, at den dybe søvn begynder.
Og her begynder kroppen at genopbygge og reparere celler, væv og muskler. Denne her fase den er nødvendig for, at man kan føle sig frisk og veludhvilet næste dag. Fjerde søvnfase er REM-søvnen, og den indtræffer ca. 90 minutter efter, at man er faldet i søvn. Drømmen foregår ofte under REM-søvn, og som jeg fortalte i første del, så behandler hjernen også information i denne her fase, hvilket gør fasen vigtig for indlæring og hukommelse. Under REM-søvnen afspiller vi en film, der er med til at dirigere de forskellige informationer de rigtige steder hen i hjernevindingerne. Uden tilstrækkeligt med søvn, så bliver informationerne ikke lagret ordentligt, og vi vil derfor også have sværere ved at kunne genkalde ting, som vi tidligere har oplevet. Nyere forskning viser dog, at søvnen ikke kan tage æren for hele læringsprocessen. Tidligere troede man, at tilstrækkeligt med søvn var det, der skulle til for at kunne lære informationer, men det viser sig altså, at en del af læringen faktisk også sker, mens man er vågen. Men hvad foregår der ellers i hjernen, når vi sover? Det her er noget, som jeg virkelig er fascineret af, fordi hjernen den bliver bogstaveligt talt renset under søvn. Den væske, der ligger beskyttende mellem kraniet og hjernen, den siver ud af hinden om natten, og så transporterer den næringsstoffer rundt, men den renser også for affaldsstoffer mellem alle de små blodkar om natten, og det er en proces, som ikke kan foregå, når vi er i vågen tilstand. I et studie publiceret i Science i 2016, der viser danske forskere, at der er helt forskellige saltbalancer i hjernen, når vi er vågne og når vi sover. Når det er tid til at vågne, så begynder cellerne at udskille noradrenalin, dopamin og serotonin, som sørger for, at hjernen vågner. Forskere har længe vidst, at stofferne, som også kaldes neuromodulatorer, er essentielle for, at man vågner og kan holde sig vågen i løbet af dagen. Men et internationalt forskerhold fik vigtig viden omkring, hvilken rolle neuromodulatorerne spiller i vores søvn, og hvordan noradrenalin, dopamin og serotonin vækker os. Signalstofferne de ændrer saltbalancen i det, man kalder det ekstra cellulære rum, så der er helt forskellige saltbalancer, når vi er vågne og når vi sover. Mens man sover, renses hjernen også for adenosin. Menneskets krop bruger energi i de vågne timer, og når energien forbrændes, så ophobes adenosin, som er et signalstof, der dæmper hjernens evne til at sende nervesignaler. Koncentrationen af adenosin stiger i takt med en stigende hjerneaktivitet i løbet af dagen, og jo højere niveau af adenosin, der er i hjernen, des mere søvnig bliver man. I løbet af aftenen bliver koncentrationen af adenosin så høj, så hjernen gradvist kører langsommere, og efterhånden som dagen den går på held, begynder man at føle sig træt. Øjenlågene bliver tunge, og søvnen presser sig på. Forskere har bevist, at en god nattesøvn, og specielt den dybe søvn, nulstiller niveauet af adenosin og andre giftstoffer, så vi er friske og klar til en ny dag. For vi ikke sovet tilstrækkeligt, vil der være en øget mængde af giftstoffer tilbage i vores hjerne, og vi vil derfor hurtigere føle os trætte og uoplagte næste dag. Så når man sover, så fjerner hjernens glymfatiske system affald fra centralnervesystemet. Det fjerner giftige biprodukter som blandt andet adenosin, hvilket giver hjernen mulighed for at fungere godt, når man vågner. Hvordan ved man, hvor mange timers søvn man har behov for, og hvad sker der, hvis man ikke sover tilstrækkeligt? Der er lavet adskillige undersøgelser, hvor man ved målinger kan se, hvad der sker i hjernen, når man sover for få timer. Derfor så kan man med rimelig stor sikkerhed sige, at voksne mennesker ideelt bør sove 7-8 timer. Rigtig mange danskere har søvnproblemer eller har en livsstil, der leder til mangel på god søvn. Og sover man dårligt over en længere periode,
er det altså ikke kun ens velvære, hukommelse og reaktionsevne, det kan gå ud over. Man risikerer også sit helbred. I 2016 udgav Sundhedsstyrelsen en rapport, udarbejdet af en lang række forskere, som har undersøgt, hvilke 12 risikofaktorer, der er de væsentligste årsager til, at danskerne dør for tidligt. Listen toppes af rygning, manglende motion og alkohol, men også søvnmangel er farligt for helbredet. Undersøgelsen viser, at der årligt dør næsten 750 danskere som følge af søvnløshed. Og det er et skræmmende højt tal, synes jeg. Så for lidt søvn og for dårlig søvn skal man altså tage alvorligt. Får man for lidt søvn, så kan det have fatale konsekvenser for en selv, men også for andre. Er man bilist, kan manglende søvn bidrage til større risiko for alvorlig uheld, måske med døden til følge, da reaktionsevnen også svækkes. Man ved også, at risikoen for faldulykker stiger, hvis man er træt. Det er ikke farligt at sove dårligt i en kortere periode, men hvis man flere måneder i træk sover dårligt eller får for lidt søvn, så kan det få alvorlige konsekvenser for helbredet. Søvnmangel på sigt svækker immunforsvaret, således at man bliver mere modtagelig over for infektioner, ligesom man øger risikoen for at få livsstilssygdomme og stress. Ifølge rapporten er risikoen for at udvikle type 2-diabetes eksempelvis øget med ca. 50% hos personer, der har svært ved at falde i søvn. Samtidig har personer, der sover mindre end 7-8 timer om natten, ca. 50% øget risiko for hjertekarsygdomme og 15% højere risiko for slagtilfælde sammenlignet med dem, der sover mere og bedre. Undersøgelser viser, at sover man kun 6 timer hver nat, så kan man allerede efter 3 dage måle, at hjernen fungerer dårligere. For eksempel bliver koncentrationen og fokus dårligere. Og så er der det med A- og B-mennesker. Det er ikke bare enten eller, for der findes faktisk flere kategorier end A- eller B-mennesker, som forskerne kigger ind i. Men er du en natteravn, så kan du have søvnforstyrrelser indkodet i dine gener. I det her amerikanske studie, publiceret i 2015 i tidsskriftet Cell, der har forskerne opdaget, at en variant af genet CRY1 forsinker den indre døgnrytme. Så der er altså en biologisk forklaring på, hvorfor nogen er A-mennesker og andre er B-mennesker. Noget man også ved er, at B-mennesker har en kortere levetid, da de får mindre søvn. Der er ca. 10% større risiko for, at de dør før A-mennesker. Jeg faldt over et vildt interessant studie, hvor man har fulgt 500.000 briter i 6,5 år, og det vil jeg lige dele med dig. Det, at vi som udgangspunkt arbejder fra 9 til 17, har enorm betydning for millioner af menneskers liv. Og også for B-mennesker. Professor Malcolm von Schantz, University of Surrey, mener, at der er et sundhedsproblem, som ikke længere bør ignoreres, men der er behov for mere forskning på området, så man kan blive klogere på, hvordan man bedst hjælper B-mennesker med den anstrengelse, de har ved at holde deres indre ur i harmoni med døgnet. Også herhjemme har man fokus rettet mod problemet, og man ved, at B-mennesker umuligt kan tilpasse sig det A-samfund, som vi lever i. De bør møde senere, og som følge deraf selvfølgelig også have fri senere. Både for deres helbreds skyld, men også fordi de er klarest i hovedet på et senere tidspunkt af døgnet. En anden forskel er, og det er måske de færreste, som er klar over det, det er, at A-mennesker får mere løn end B-mennesker. Det slog et studie fast allerede i 2011, da Rockwool-fonden offentliggjorde en undersøgelse, der viste, at A-mennesker gennemsnitligt tjener 7% mere end B-mennesker. Jeg har indsat link til rapporten, som er en PDF, hvis du har lyst til at læse den. I det omtalte studie i Cell skulle forsøgspersonerne tilbringe 2 uger i en
laboratorielejlighed, der var isoleret fra alle tegn på, hvad tid på dagen det var. Og deltagerne de måtte spise og sove, når de ville, og i mellemtiden så tog forskerne prøver af deres hudceller. Det viste sig, at natteravnene havde en døgncyklus på 24,5 time, altså en halv time længere end normalt. Derudover så forsinkede stigningen af melatonin, som jo hjælper med at regulere søvn. Hos de fleste af os, der begynder stigningen ved 21-22 tiden om aftenen, men hos B-mennesker, der sker det først ved 2-3 tiden om natten, hvilket tydeligt viser, at deres døgnrytme er forskubbet markant. Forskerne fandt også ved forskellige test ud af, at B-mennesker har et mere aktivt CRY-protein, hvilket sætter andre gener på pause i længere tid. I forsøget brugte forskerne data fra verdensomspændende genetiske databaser og identificerede flest tyrkiske personer med genmutationen. Ved interviews med de personer, der fandt forskerne frem til, at 38 personer med mutationen havde forsinkede søvnvaner, mens det ikke galt deres familiemedlemmer uden CRY-mutationen. Herefter regnede forskerne ud, at genmutationen er til stede hos ca. 1 ud af 75 personer, så det er altså ikke alle, der har svært ved at komme op om morgenen, der kan skyde skylden på generne. Og så er der det med fuldmånen og søvn. Ifølge gammel tro, eller overtro, om man vil, så hedder det sig, at fuldmånen har indflydelse på vores søvn. Min søn, han griner af mig og siger, ja ja, hvis du tror på det. Og det gør jeg faktisk, for når det er fuldmåne, så kan jeg ikke falde i søvn. Jeg ligger og vender og drejer mig i flere timer. Og jeg vil lige indskyde, at det er ikke fordi, jeg kigger i kalenderen for at se, hvornår det er fuldmåne. Det kigger jeg først efter efterfølgende og må bare konstatere, at den er god nok. Forskning har gang på gang aflivet myten om, at månen skulle gøre, at vi sover dårligere. Men sidste år i 2021 blev der publiceret et nyt studie i Science, der indikerer, at der måske er noget om snakken. Altså at månen har indflydelse på vores søvn. Om det er selve månen eller dens lys, der påvirker vores søvn, det kan studiet ikke give et endegyldigt svar på. Og det kan heller ikke konkludere, at der er en sammenhæng mellem månefaserne og søvnen. Men de har fundet nogle mønstre, som går på tværs af fire forskellige befolkningsgrupper. 25 medlemmer af det oprindelige argentinske folkeslag Toba, som lever helt uden elektrisk lys. 33 medlemmer af Toba, som lever på landet med begrænset elektrisk lys. 40 Toba-medlemmer, som lever i en by med ubegrænset adgang til elektrisk lys. Og så 464 college-studerende fra San Francisco. Mønstrene, der går på tværs af de her grupper, er, at i dagene op til fuldmånen, der sover folk op til halvanden time senere, end de normalt vil gøre. Der er i studiet ingen tegn på, at søvnen blev dårligere, eller at folk blev vækket af månen. De sov simpelthen bare senere. Om det er månens lys, der påvirker mig, så jeg ikke kan falde i søvn, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg oplever det altså også, selvom at det er overskyet, og månen ikke er synlig på himlen. Så tja, jeg er ikke i tvivl om svaret, men altså videnskabeligt er det ikke bevist. Og lad os så kigge lidt på, hvad man selv kan gøre for at optimere sin søvn. Udover at undgå koffein, blåt lys fra mobiltelefon og PC, sørg for at spise sundt og få daglig motion, som de fleste godt er klar over, så vil jeg komme med nogle bud på, hvad man kan gøre. Nogle af dem er der lidt videnskabeligt belæg for, andre er råd, jeg selv følger, eller andre har afprøvet med succes. Og hvad skal der til for at optimere ens søvnhygiejne? Som jeg nævnte tidligere, så er det vigtigt, at man gør det samme hver dag. Regelmæssighed er det vigtigste, hvis man vil have en sund søvn, og det holder jeg mig meget strikt til selv. Jeg prioriterer min nattesøvn over stort set alt andet, og det er netop fordi, jeg har prøvet at være desperat af mangel på søvn.
Så det jeg selv gør, er, at jeg har filter på mit tv, og det kan jeg have, fordi jeg streamer fra min PC til tv-skærmen. Derudover så har jeg også natbelysning på min mobiltelefon. I de mørke måneder sænker jeg belysningen den sidste halvanden times tid inden sengetid, så jeg undgår at få skarpt elektrisk lys i øjnene. Og den sidste time, inden jeg går i seng, der foretager jeg mig ikke noget vildere end at børste tænder. Lavendel har i undersøgelser vist sig at have en melatonin-lignende effekt på os. Melatonin kaldes også søvnhormonet, da det hjælper med at regulere vores døgnrytme og vores søvn. Og det sker ved, at kroppen danner mere melatonin, når det bliver mørkt, hvilket gør, at man bliver søvnig. Melatonin dannes i et lille område i hjernen, der kaldes koglekirtlen, og den har nerveforbindelser til øjnene. Og derfor er lys, der rammer øjets nethinde, med til at regulere, hvornår der laves melatonin. Når lys kommer ind i øjet, dannes der mindre, og når der ikke kommer lys ind i øjet, så dannes der mere melatonin. Og det er grunden til, at jeg næsten sidder i mørke op til sengetid i vinterhalvåret. I et studie fra det amerikanske National Library of Medicine, forkortet NIH, der konkluderes det, at lavendelolie og søvnhygiejne forbedrer søvnkvaliteten, og man fandt en klinisk effekt på gruppen i studiet, der kun havde brugt lavendelolie, som viste en signifikant forbedret følelse af at være veludhvilet. Søvnkvaliteten var ikke anderledes end for gruppen, der kun forbedrede søvnhygiejnen. Nu har jeg nævnt søvnhygiejne nogle gange, og det betyder i al sin enkelhed en række gode råd til bedre søvn. De sidste 2-3 år, der har jeg selv brugt lavendelolie ved sengetid. Og det jeg siger nu, det lyder helt skørt, men jeg kan faktisk ikke fordrage lugten af det. Og det er meget, meget mærkeligt. Men ikke desto mindre, så kommer jeg olien på min hånd. Og så sørger jeg for, at hånden den er så tæt på næsen som muligt, når jeg har lagt mig, så jeg kan indånde duften. Og ja, virker det eller virker det ikke? Jeg tror på, at det har en effekt sammen med alle de andre ting, jeg gør. Og når jeg har lagt mig, så hører jeg lydbog. Jeg sætter timeren til 15 minutter, og under normale omstændigheder, så er jeg faldet i søvn inden. Så jeg må altid spole tilbage næste aften, fordi jeg har misset nogle minutter. Og så gør jeg det, at jeg hører kun den her lydbog ved sengetid, og altså ikke på andre tider af døgnet, uanset hvor spændende den er. Det hører med til min søvnhygiejne / søvnritualer. Og jeg har også nogle lydfiler, som jeg bruger indimellem for at lave lidt afveksling. For eksempel så har jeg en mindfulness-app med en lydfil, som hedder Godnat og sov godt på 25 minutter. Og der er guidet tale, beroligende musik og dæmpede pulsslag. Og det gør altså, at man til sidst falder i søvn. Nogen har glæde af lyden af bølgeskvulp, regnvejr eller lyde fra en skov. Man kan prøve sig frem og se, hvad der virker. Det vigtigste er, at man slapper af og fokuserer på at trække vejret dybt og i et roligt, jævnt tempo. Jeg vil lige starte med at sige, at det her det er ikke en reklame for Mofibo, men som du kan se, så har de forskellige lydfiler, der kan hjælpe til med at falde i søvn. Så er der også nogen, der sværger til akupressur. Jeg er ikke den alternative type, men jeg har afprøvet det her råd i aftes, hvor man i et minut presser pegefingeren ind her, mens man presser tommelfingeren ind her. Og efter et minut, så bytter man side. Og jeg kan desværre ikke sige, om det virkede, men jeg faldt i hvert fald i søvn omkring et kvarters tid efter, mens jeg hørte lydbog. Der findes også fødevarer, som er gode ved søvnproblemer. Fødevarer, der indeholder tryptofan, som er en aminosyre, der kan øge søvnlængden med op til 19 minutter hos personer, der sover dårligt. Tryptofan findes blandt andet i mandler,
bananer, tørrede dadler og yoghurt. Som alternativ til yoghurt, så kan man i stedet bruge kefir, som danner mikrober, der laver melatonin. Og jeg har faktisk købt den her i dag, og har tænkt mig at drikke et halvt glas inden sengetid, som jeg har læst, man anbefaler. Og så vil jeg afprøve effekten. Og derudover så vil jeg spise en lille håndfuld mandler til dessert efter min aftensmad. Det er fuldstændig harmløse tips, som fortjener at blive afprøvet. Endelig så er temperaturen i soveværelset også en faktor, som man skal tage med, når det gælder en god søvn. Undersøgelser viser, at en temperatur på mellem 15 og 19 grader kan være med til at sætte gang i søvnhormonerne. Så tænk over, om du måske har det for varmt, hvis du har svært ved at falde i søvn. Det var alt for denne gang. Jeg håber, at jeg har kunne bidrage med lidt ny viden, og indtil vi ses næste gang, så kig forbi kaffepausen og se, om der er nogen af de andre videoer, der fanger din interesse. Har du selv et rigtig godt tip til f.eks. at kunne falde hurtigere i søvn, så skriv det meget gerne ned i kommentarfeltet. Vi ses!